Jeg overvejer virkelig at lave mit program fuldstændig om. Jeg har ikke helt fundet ud af, hvad det skal hedde, men jeg har et par idéer. Lad mig se, hvor mange jeg kan nå at ramse op på 60 sekunder, mens jeg rører en kage der i sammen. Skide godt. Ja, det er ikke gennemtænkt. Vi kører. Den store vasketøjsdyst. Den står nede i Silvan igen for at bytte ravpluks, fordi man har købt min forkerte størrelse dyst. 80-stjerners for to børn gjort klar til skole. So you think you can støvsuge? Ah, det skurede jeg bare ikke. Vild med rens. Bonerøven. Lægens borddækning. Kongen af opvask. Pletfjerningens hotel. Olivers kamp. Comedy Fire Club. Tagrende rensræs. Tør støvringsræs, pusse vinduerræs, skifte pæreræs, afrimningsræs og andre soloprogrammer. Til gulvvask hos, også kendt som familien fra Hollywood, velkommen til virkeligheden. Det bad gjorde jeg mine nøgler om. CSI køkken. BS og svubber på afvej. For gulvlækker til love. Ristet brød. Her kage. Okay.